Er jeg for langt væk fra den? Nej, det fungerer. Kan I lide mit nye sæt? Jeg blev træt af sådan, som kameraet stod, så nu står kameraet på en anden måde. I øvrigt lige, inden vi sådan rigtig kommer i gang med den her video, så vil jeg lige undskylde for, hvis lyset kommer til at ændre sig rigtig meget i den her video. Det er sådan så, at det er dejligt solskinsvejr udenfor, men kun nogle gange. Så nogle gange så kommer der sådan en sky for, og så ændrer lyset sig, men sådan er det jo bare. Det er skønt vejr udenfor, man burde være udenfor, men der er corona derude, så der kan vi ikke være. Hej med jer, velkommen til min kanal. Mit navn det er Niklas, og jeg håber virkelig, at jeg når at lave den her video, før Johnny Gade laver en video ligesom den her. Coronaen har officielt ramt Danmark. Hvis I ikke ved det, så er jeg faktisk helt vildt imponeret. Jeg tror ikke, man kan undgå at vide det på det her tidspunkt. Hvis der er nogen, der undrer jer, så kan jeg fortælle jer, at jeg har det ganske fint. Jeg chiller bare, som man jo gør. Jeg købte en masse kikærter og kopnudler i går, så jeg skal nok klare mig igennem de næste 2 uger. No doubt about it. Karantænen kan bare komme an. Jeg kan sagtens klare det. Men det er en meget mærkelig tid, vi står i. Det er en utrolig mærkelig tid, fordi der er ikke rigtig nogen af os, der havde troet, at i vores levetid, der skulle vi ligesom opleve sådan en dødsbringende sygdom, der kunne slå så meget af befolkningen i verden ihjel. Jeg tror, de fleste af os regnede med, at det var sådan noget, der var sådan efterladt i 1800-tallet, men ting kan hurtigt ændre sig, efter en kineser spiser en flagermus, så ved man det. Man kan sige, at det er svære tider, fordi der er ikke rigtig nogen af os, der ved, hvordan vi skal agere. Statsministeren holder pressemøde hver anden dag, mere eller mindre. Kan vi jo lige snakke om den video, bare sådan ganske hurtigt, den video, som hun har lavet med Alexander Husum. Vi er første gang med et pressemøde på YouTube, og ved siden af mig står Alexander. Hvor det er sådan set bare statsministeren, der holder et ganske almindeligt pressemøde, og så har man Alexander Husum, der står der i baggrunden og bare står der. Mette har selv sagt, hun vil være børnenes statsminister, så er det nok også det rigtige at gøre. Nå, men det er i hvert fald forskelligt fra person til person, hvordan vi ligesom agerer i den her coronaverden. En ting, der i hvert fald er sikkert, det er, at hvis du er influencer, så skal du sørge for at monetize din struggle. Hashtag monetize your struggle, det er sådan, du kommer igennem YouTube. Nogle influencer vælger at gå fuldstændig i panik. Nogle, de prøver at informere folk, men der er også dem, der bare prøver at kapitalisere omkring det og få noget indhold ud af det. Så! Lad os prøve at kigge på en af dem. Den her video er reklame for Chiquelle. Om det er altså godt at vide, at i de her coronatider, der kan Chiquelle komme og hjælpe os. Godt at sponsoraterne ikke dør ud. Så vi vil egentlig bare lige vlogge så meget vi kan her i de næste 14 dage, for vi tænker, at der er sikkert nogen af jer, der kommer til at kede lidt derhjemme, så vi tænkte, hvorfor ikke lave nogle videoer. Jeg tror i virkeligheden, der er mange, der har tænkt den her tanke sådan lidt, nå, men nu er jeg jo hjemme, så kan jeg lave nogle vlogs. Se, er det ikke træls, at jeg besluttede mig for i starten af det her år, at det der med at vlogge, det var jeg ligesom over, fordi altså, prøv at tænke alt den kapital, man får lige nu på YouTube ved at lave karantæne-vlogs. Altså, jeg kunne have været en del af det, men nej, jeg besluttede mig for, at jeg var færdig med vlogs. Siger det bare dårligste beslutning, jeg nogensinde har taget. Nå, men hvad går sådan en coronadag så egentlig ud på? Hvad kan man lave i sådan en spændende Danmark lukker ned vlog? Supermarkedet, og vi skal ind og have aftensmad til i dag, fordi det vil vi alligevel have købt i dag, så det er derfor, vi skal ind og købe det nu. Men hvis der er noget. Hvis der er noget, der var, det får vi at se. Så det er derfor, vi gad at være nede og handle ind, for vi gad at se, hvor mange var der tilbage. Se, det her det er jo en fantastisk måde at skabe drama på, ikke også? Vi har alle sammen hørt om folk, der hamstrer deres toiletpapir. Altså, jeg har lige bagt rugbrød den anden dag, fordi jeg kunne ikke få mere af det rugbrød, jeg plejer at købe i supermarkedet. Så jeg blev nødt til at bage noget selv. Altså, det er simpelthen bare de tider, vi lever i. Og det er jo fedt, fordi det skaber noget drama, det skaber noget interessant i det her indhold, ikke også? Så hvad sker der? Hvad sker der egentlig, når de kommer til supermarkedet? Der er faktisk ret mange varer her. Nå. Jamen, det var sådan lidt antiklimatisk, var det ikke? Troede man lige, man havde noget godt clickbait der. Nej. Nej, det havde man ikke. Vi skal tage at vise noget tøj fra Chiquelle, fordi vi har været så heldige at modtage noget. Og det er så her, jeg blev nødt til at nævne det faktum, at størstedelen af den her video her er sådan set bare Chiquelle Hall. Det vil sige, det er en video, de allerede havde planlagt at lave, men de smider lige den der Danmark lukker ned titel på, og så en lille smule vlogging, fordi så er det corona-relevant. Prøv at det er en svær platform. Altså, survival of the fittest, ikke også? De YouTuber, der kommer igennem coronakrisen, det er de YouTuber, vi kommer til at se on the rise næste år. Jeg caller det nu. Bare vent og se. Kommentar nogle videodats, som vi kan lave her i den her næste par uger, som vi gerne vil se. Selvfølgelig ikke noget, hvor vi kommer ud og handle, eller sådan ud og shop, fordi det kan vi ligesom ikke, tror jeg ikke. Nej, de har altså ikke det åbent, så...
Jamen, der er jo egentlig en interessant pointe i det, ikke? Også, jeg har også siddet og tænkt på det. Alle de der sådan beauty-youtubers, hvor meget af det handler om sådan, jeg styler det her, eller... Eller især nogle af de der videoer, der er blevet utrolig populære på det seneste, der med, jeg spiser kun fra McDonald's i 24 timer, jeg spiser kun grøn mad i 24 timer. Når vi nu alle sammen ligesom bliver opfordret til at blive indenfor, og man skal lade være med at gå flere mennesker ud, hvis man skal ud og handle, jamen, så er der jo lige pludselig en hel masse af det YouTube-indhold, der er populært nu, som man ikke kan lave mere. Så der er det jo også reaktionskanaler, ikke også? Vi har det godt, for vi kan bare fortsætte med at lave det indhold, vi lavede før. Det er satme smart, er det. This is big brain time. Men det var ligesom én side af medaljen, ikke også? Det er nogen, som tager det stille og roligt. De hygger sig lidt, prøver noget forskelligt tøj, tager ud at handle. De tager det chill. Men MongoTV, vores allesammens MongoTV, Danmarks nok mest på røven YouTuber. Hvad sker der egentlig for ham her for tiden? De her videoer her, det er om mig, YouTuber John, som skal forsøge at overleve den her coronavirus smit. Så MongoTV, som selvfølgelig er kendt for at uploade 23 videoer om dagen, han kører selvfølgelig også på fulde drøn her for tiden. Det kan jo være, at han kan give nogle fantastiske tips til, hvordan man egentlig klarer sig igennem sådan en krise. Altså, han er jo en mand, der er vant til at klare sig igennem kriser. Altså, let's be honest, hele hans liv er en stor krise, så måske er han i virkeligheden den savior, vi har brug for. Men det her del par 60, 62 i min... Videoserie forbereder mig på coronavirusudbrud i København. Hold da op! Par 63 simpelthen. Og hvor lang tid er det, at corona har stået på i Danmark? Det skal vi ikke engang tænke på. Nå, men MongoTV, han informerer selvfølgelig en lille smule, fortæller lidt om, hvad der er sket her for tiden, men jeg kan ikke lade være med at tænke på det, vi ser lige her. Hvor meget toiletpapir har du købt, John? John! Hvad var det, Mette Frederiksen sagde, John? Jamen, det er jo bare eksemplet på lige præcis det problem, vi ser her for tiden, at folk, de køber bare, jeg ved ikke, hvor meget toiletpapir, og altså, nu har jeg boet alene siden september. Jeg havde en rulle toiletpapir med, altså sådan en pakke toiletpapir med. Jeg har købt én pakke, mens jeg har boet her. Det vil sige, indtil videre har jeg brugt halvanden pakke toiletpapir. Og altså, han er altså i samme situation som mig. Han bor alene. Han burde ikke bruge så meget toiletpapir. Desuden, jeg bliver simpelthen lige nødt til at spørge, om der er nogen, der har styr på sådan en MongoTV-lore her for tiden, fordi er det et telt, han har inde i hans stue? Hvorfor er der et telt i hans stue? Hvis der er nogen, altså jeg skal være ærlig og erkende, jeg ser ikke super meget MongoTV, jeg har et liv. Men hvis der er nogen, der lige kan holde mig opdateret på, hvorfor han har et telt i hans stue, så vil jeg sætte pris på det. Mange tak for det. Og jeg er også blevet nødt til at bruge mest 1000 kroner til toiletpapir. Jeg købte for 700 kroner latex. Jeg købte 1000 latexhandsker. 1000 fucking kroner! John! Og 700 kroner på latexhandsker. Altså, ved du hvad? Jeg sætter stor pris på en mand, der prøver at beskytte sig selv, ikke også? Ved du hvad? Hellere gøre for meget, end gøre for lidt. Det siger jeg også. Men, hvornår får du brug for 700 kroners latexhandsker? Hvor mange mennesker er du i kontakt med på et daglig basis, der kræver det? Jeg er så forvirret. Men jeg har altså 15 kilo ris her, og jeg har også 20 poser pasta fra sidste år. Jeg har 10 poser spaghetti, der ligger nede i bunden her. Jamen altså, manden har da mad nok. Jeg er da sikker på, at han nok skal overleve. Jeg kan jo ikke godt lide ideen om, at han siger, at han har været 20 poser pasta eller sådan noget fra sidste år. Hvad forberedte han sig på sidste år? Det vil jeg gerne vide. Pasta er ikke noget, der som sådan forsvinder. Det er et produkt, som man kan blive ved med at købe. Jeg tror ikke ligefrem, at det er et produkt, man har brug for at stokke sådan super meget op på. Sådan, altså bare generelt, nu snakker vi ikke coronatider, nu snakker vi bare generelt her, men hvad ved jeg om hamstring? Jeg er jo på SU. Nå, men John, hvor meget toiletpapir har du så egentlig? Der er 180 ruller her. Så bruger sådan en rulle hver tredje dag, det er 3 gange 180, det er 460, så der skulle være, hvis jeg bruger sådan en rulle her hver tredje dag, er der til 460 dage her. Hold da op, altså man skulle jo tro, at manden han var ved at gøre sig klar på at skulle overleve i hans hjem i et helt år. Jeg har toiletpapiret på et til et år, det har jeg. Altså hvor lang tid regner han med, at det her corona sådan står på? Nå, men vi kom her jo egentlig, fordi vi ligesom skulle se, men han er jo en gavet mand, når det kommer til de her ting. Så lad os lægge alt det der med toiletpapiret bag os, og så lad os prøve at se, hvad han ellers har af tips. Jeg har tænkt mig at gøre sådan, at hvis jeg bestiller mad online, så vil jeg tage mine gummihandsker på. Så vil jeg tage kasserne ind her med gummihandsker på. Så vil jeg tage kasserne ind i min entré. Og så vil jeg lade dem stå 4-5 dage. Lad kasserne stå her 4-5 dage i karantæne. Sådan at hvis der er noget
hvis der er noget coronavirus på kasserne eller på emballage og sådan nogle ting, så skulle det dø i løbet af 2-3 dage. Det er der ikke nogen, der ved. Jeg er jo et vild med, hvordan at han prøver ligesom sådan at forklare alt det her med, at jamen, det er det her, han vil gøre. Han har tydeligvis lagt en plan, og så slutter han lige sætningen af med. Det er der ikke nogen, der ved. Jamen, hvad gør det så godt for? Det sjove er faktisk, da jeg sad og researchede til den her video, så kom der faktisk en artikel op på Facebook omkring, hvordan det er det her med fødevarer. Det er rigtigt på emballage, dørhåndtag, altså noget, der kan der sidde coronavirus. Og det kan sidde der i op til 3 dage, men vi skal altså huske på en meget vigtig ting i alt det her. Vi skal huske på, at det smitter gennem luftvejene, det smitter ikke gennem huden. Det vil sige, hvis du har rørt ved et eller andet, jamen så skal du sådan set bare huske at vaske hænder bagefter. Lad os nu sige, at jeg lige havde været ude og købe den her blyant, og jeg var bange for, at der var coronavirus på den, fordi der var andre, der havde rørt ved den. Jamen det jeg gør, det er, at jeg bruger blyanten, som jeg nu skal. Så er jeg færdig med at bruge den blyant, så går jeg ud og vasker fingre. Husk nu at komme godt rundt alle steder og alt det der. Så kan man altid stå og danse lidt. Hold da op, jeg gjorde det vandvarmt. Så kan man stå og have sig sådan en lille hyggelig dans eller sådan noget herude. Det bliver jeres yndlingsting af dagen. Det er et nyt ritual, I får jer. Det er fantastisk. Sådan der. Sværere er det ikke. Der er utrolig meget misinformation her for tiden, så jeg tror virkelig, det er en god idé ligesom at kigge på nogle af de officielle nyhedskilder. Kig på nogle sådan kilder, som I virkelig stoler på. Lad være med at lytte på influencers. Selvfølgelig synes jeg da også, det er en mærkelig og lidt skræmmende tid, vi er i øjeblikket, men jeg er som sådan ikke særlig bekymret for mig selv. Mest af alt, fordi jeg er et fornuftigt menneske. Jeg vasker mine hænder, jeg lader være med at stå tæt på folk, jeg ikke kender. Jeg lader være med at holde fester. Ikke fordi jeg har nogle venner her i Nordjylland, jeg kan holde dem med alligevel, men... Hvis vi alle sammen tager vores forbehold, så skal vi nok komme igennem det her på en fornuftig måde, men det kræver altså, at vi alle sammen lige tænker os en lille smule ekstra om, og opfører os som ordentlige civiliserede mennesker. Al den energi, du bruger lige nu på at skændes med folk på Facebook om hvorvidt det her det bare er en almindelig influenza, eller om det faktisk er noget, der skal tages seriøst. Brug den energi på at gøre noget fornuftigt. Brug den energi på at få gjort dit hus rent, få vasket dine hænder, få tænkt dig en lille smule om, fordi det kan lige så godt være dig, det rammer om lidt. Og så er det dig, der skal være i 14 dages hjemmekarantæne, og du kommer til at have en rigtig, rigtig lang 14 dage, hvis du ikke har tænkt dig om. Lige her inden jeg slutter videoen, så vil jeg bare lige komme med et par få gode råd, som jeg kan komme med ud over det der med at vaske hænder. Eller i hvert fald noget information, som måske ikke alle ligesom sådan har fået med. Jeg har allerede sagt det der med madvarerne, at jamen, det handler om, at det er gennem luftvejene, at den her virus smitter, så har I rørt ved et eller andet, så husk at vaske fingre, så skal I nok klare den. Husk på, der er ikke udgangsforbud i Danmark, det vil sige, du må godt gå ud og gå en tur, du må gerne gå en tur i skoven. Men lad nu være med at gå ned i byen og shoppe, fordi du kommer tæt på mennesker. Og det er netop det, vi skal undgå. Altså, jeg er jo så heldig, at jeg bor i Nordjylland. Jeg bor her i Hjørring, hvor jeg skal ikke langt ud af byen, før jeg er ude på ingenmandsland. Så jeg kan gå masser af hyggelige ture og cykle en masse, uden at komme i nærkontakt med mennesker. Og det er jo super smart her for tiden. Det var min måde at se coronaen an på. I de her tider her, hvor der ikke rigtig er noget positivt i verden, der tror jeg, det er meget vigtigt for os, der laver videoer. Vi har ligesom en eller anden form for pligt for at lave noget sjovt underholdende indhold, fordi jamen, uden den underholdning, hvad skal vi så bruge vores tid på? Hvad skal vi så samles om? Så jeg gør, hvad jeg kan for at prøve at underholde folk gennem den her svære tid. Hvis I kunne lide den her video, så sætter jeg selvfølgelig super meget pris på det, hvis I giver mig et lille like. I må også meget gerne abonnere dernede, hvis det her det er jeres første video fra mig. Og hvis jeg ikke dør af coronavirus, hvilket jeg i hvert fald ikke regner med, at jeg gør, så ses vi forhåbentlig snart igen.